Видео? Да. Det er du klar med at bakke? Ja, ja. Ja, heldig rundt ud af det. Men det er vi ikke. Fyr! Flyt dig, din idiot! Du skal sgu da ikke se, hvor langt det er! Okay. Er du klar, eller hvad? Okay. Så er det ved at spænde det tilbage. Jeg tror ikke, du står i, eller ved at spænde det tilbage. Okay, fyr. Flytta nu Alexander den här.